Okay. Det er en måde, du kan komme ind under til strømstyring. Det er stort set strømstyring og slummet tilstand. Det er den ene her, hvor du hurtigt har adgang til den. Du kan sagtens lade dit skærm slukke efter 3 minutter med videre, eller du kan sætte den til slumring ved at indstille den her. Eksempel. Hvorimod hvis du er interesseret i til dvaleindstilling, så er der flere indstillinger for strømstyring. Tryk på den. Og der kommer en strømstyringsplan. Der har du mulighed for at yderligere definere den, hvad der skal foretages på din skærm. Slumindstilling, der har du mulighed for at gå efter dvale. Hvis det er, du er interesseret i dvale, så er det der, hvor du indstiller den. Tryk på anvend og gem den, så er det indstillet. Så snart der går 3 minutter, og du ikke gør noget aktivt på din computer, så vil den stort set gå i dvale efter 3 minutter. Og hvis du vil gerne forvise din dvale eller slumring på startknappen herunder, eksempel, der har du mulighed for at trykke på den der, og så få forvist dvale eller slumringen til. Jeg er mest fokuseret på dvale, fordi den bruger stort set ikke noget og gemmer alt arbejdet på harddisken. Hvorimod hvis du benytter slumring, den vil stort set gemme midlertidige arbejde på hukommelsen, det er rammen, og den vil stort set benytte den størrelse, hvad du har foretaget på rammen, og det vil jeg ikke have. Og det er lidt sikkert med at gemme arbejderne på selve harddisk, så dvale er stort set den bedste indstilling. Og det andet, hvad du kan foretage, når man lukker computeren i loadet, hvis det er en bærbar, at du også kan sagtens trykke på den. Her, der har du mulighed for at yderligere definere, hvad den skal foretage, det samme sted, hvor du kommer ind under, hvad der skal foretages. Når jeg lukker for load, der har jeg valgt at gøre intet. Det er den nemmeste. Det andet metode til at gå ind under hurtigt til strømstyring og slumret på indstillinger, det er den anden link, hvor jeg forviste på link, som jeg har fremsat til dig. Imens der har du også mulighed for at starte strømstyring ved højre klik på strømikonet herunder. Det er den lille batteriindikation. Hvis du ikke har den, så er det måske en software eller en driver strømstyring program, du har manglet at installere. Men når du har trykket dernede på den, så vil der stort set komme yderligere ændring på strømstyring. Og her der har du mulighed også for at finde strømstyring på kontrolpanelet, og så tryk på strømstyring her. Det er der, hvor du har mulighed for yderligere tryk på de indstillinger på strømstyring. Hvad angår på sekundær link, som jeg har sendt dig, det er stort set skal lige finde en lomme her. Nummer 2 linket, den trykker du bare på og skift den til Windows 10 for eksempel, og så tryk på åbn indstillinger for at tænde. Sluk. Der accepterer du den bare. Den vil åbne op det samme sted ved at starte indstillinger.
system og strømstyring. Så du har din metoder til at finde din strømstyring og slummetilstand og yderligere indstillinger for strømstyring. For dvale tilstand, husk at det er på plan, og så avanceret strømstyring og tryk på slummet og dvale indstilling her. God fornøjelse.